Hej, jeg hedder Flemming Weisnes. Jeg kommer fra Danmarks Biavlerforening af. Jeg er så heldig at være en del af BeatNet-projektet, hvor vi sammenligner de bedste driftteknikker i Europa med hinanden. Og i dag har vi et specielt tema. Det er nemlig, hvordan beskytter vi vores bifamilier mod vind og mod fugtighed. Lad os prøve en gang og så gå over og kigge på en bigård og se, hvordan vi har løst problemet, især omkring vind over i bigården. Vi står herude ved en bigård, som ligger på det, jeg vil kalde en bar mark. Der ligger et dige herovre bagved, og det der, det er det danske vestmarked, og det er der, vores vind altid kommer. Og da vi ligesom tænkte, at vi gerne ville opstille en bigård her, fordi vi vil gerne have en bigård, så tænkte vi, at det var alt for vindomblæst. Så hvad kunne man egentlig gøre ved det her? Det er ikke så galt, der blæser ikke så meget vind. Men det, som vi har gjort hernede, det er, at vi har gjort to ting. Den ene ting, det er, at vi har opsat et hegn, og vi har løftet vores bisteder op i luften, for at få det væk fra den fugtige undergrund. Det er de to eneste tiltag, vi har lavet. Lad os prøve en gang at gå ind og så kigge på hegnet, hvordan det er blevet sat op. Vi er nu gået ind i bigården, for ligesom at se, hvordan bierne de har det. Det, der er vigtigt, det er, at bier har lag. Fordi når de kommer hjem med flyvninger i foråret, og de kommer hjem med deres første protein i form af pollen, er det vigtigt, at de kan lande på flyvesprækken, og at de i hvert fald her i Danmark tit og ofte vil blive kølet ned af en kold vind, som kommer hen igennem. Måden vi løser det på, det er, at vi sætter et hegn op omkring bigården. Det her, det er sådan et fedthegn, som vi har sat op. Det kunne godt have været højere, men faktisk så fungerer det ganske udmærket. Det, der er vigtigt, når man laver et hegn, det er, at det ikke er et tæt hegn, det er ikke et lukket hegn. Fordi hvis man laver et lukket hegn, så kommer vinden, og så bliver den kastet op, og så bliver den kastet ned i bigården. Det vi er ude efter, det er et hegn, som er åbent, som gør, at vinden bliver sat ned i hastighed, når den går ind igennem bigården. Og det er faktisk lykkedes rigtig, rigtig godt i den her bigård. Inden vi fik hegnet, fungerede bigården ikke. Nu har vi fået det her hegn, og nu fungerer bigården. Nogle af de ting, vi også har gjort, det er, at vi har løftet bistaderne op. Jeg ved ikke, om man kan se det her på videoen, men vi har sat dem på sådan nogle legesten, således at vi isolerer dem væk fra fugtigheden, som er nede på jorden. Det er vigtigt, når man tænker på en bigård, at bigården skulle gerne stå opad, således at den ikke står nede i en lavning, hvor for eksempel at fugten den samles om morgenen, hvor det bliver koldt om morgenen. Det gælder for Danmark i hvert fald om at finde det, jeg kalder et varmt sted. Den her bigård, den er rigtig vellykket, efter at vi bare har gjort et lille bitte tiltag med og så sætte et læhegn op i bigården.